Jeg lægger min gilletop her. Okay. Der er en, der vil have den. Yep, jeg sætter mig lige og drikker. Er der nogen, der kan se den der zombie? Nej, den står... jeg må prøve at få fat i den ko, der, hvor det ligner en bolle af jorden. Den kan... Det er mega underligt ud. Hvad sker der her? Er der en, der... Der hvad? Jeg sætter mig også lige og drikker et eller andet sted. Ja. Sætter mig op i huset, det grønne hus. Hvad går zombier også til angreb på hinanden? Nej! Ej, jeg skylder Devil en kæmpe tak. Wow, Prøv lige okay. at komme hen til mig. Prøv lige at komme hen til koen.